Sidebends eller sidebøjning med håndvægt, det er en maveøvelse, der træner dine skrå mavemuskler på den ene side. Træner både ydre og indre mavemuskler i den samme side, og derudover trænes resten af mavemuskulaturen og rygmuskulaturen på samme side. Det er vigtigt, når du laver øvelsen, at du laver en ren sidebøjning, og du ikke kommer ud i en fleksion eller ekstension eller drejning af kroppen under bevægelsen, så det er en ren sidebøjning.